hvis man virkelig vil arbejde alvorligt, så kan det ikke nytte noget, at man arbejder på en enkelt skikkelse. Man må arbejde, så at sige, med generalnævnere. Med personer, der omfatter store grupper af menneskeheden. Og således forholder det sig med Pelle, således forholder det sig med Lasse, og ikke mindst med Ditte. Ditte Menneskebarn og Pelle Erobreren er Martin Andersen Nexøs hovedværker. Sidstnævnte med betegnes som dansk verdenslitteratur, et imponerende romanværk i 4 bind, som også mange år efter udgivelsen i 1906-10 fik en kolossal betydning for dansk litteratur og kulturliv. Oversat til mere end 25 sprog og filmatiseret af Bille August, der i 1989 vandt både De Gyldne Palmer og en Oscar for værket. Nexø blev født den 26. juni 1869 på Christianshavn i København af fattige forældre. Da han var 8 år gammel, flyttede familien til Bornholm. Her bosatte de sig i Nexø, og Martin Andersen tog siden navnet efter byen. Nexø var nummer 4 ud af en søskendeflok på 11, og allerede som 13-årig måtte han ud at tjene som vogterdreng langt fra hjemmet. Fra han var en ung mand, var han rasende over, at der i så høj grad eksisterede fattigdom, mens andre levede i rigdom. Og han blev meget bevidst om, at han selv var vokset op i en fattig familie, men med tiden havde fået et privilegeret liv. Han følte med dem, der ikke havde noget, og han besluttede sig for, som menneske, politiker og forfatter, at være talerør for den lille mand, den fattige og almuen. Første bind af Ditte Menneskebarn udkom i 1917, samme år som den russiske revolution brød ud. Nexø brød med Socialdemokratiet, som han i en årrække havde været medlem af, og blev medstifter af Socialistisk Arbejderparti, senere Danmarks Kommunistiske Parti. Mens hans romaner var populære, var mennesket og politikeren Nexø kontroversiel. Han var i en årrække en central og beundret skikkelse blandt kommunisterne i Danmark, men i andre kredse var han ilde set og betragtet som dårligt selskab, netop grundet sin politiske overbevisning. Under Finlandskrigen, hvor Sovjetunionen under ledelse af Josef Stalin angreb Finland kort efter udbruddet af 2. verdenskrig, oplevede han, at hans bøger blev brændt i Tyskland og i Danmark. Jeg har endnu ikke noget godt navn blandt forfattere hjemme. Og jeg har ikke noget elfenbenstårn, som det hedder. Jeg er for åben, for grov, for plump og for lige til. Og det er ikke noget, der har sin plads i den borgerlige kunst. Da jeg havde skrevet Pelle Erobreren, blev jeg klar over, at jeg var kommet alt for. Han blev i juni 1941 interneret som mange andre kommunister. Det lykkedes ham at flygte og at komme til Sverige og derfra videre til Sovjetunionen. Han skrev i de år Morten hen røde. En slags fortsættelse af Pelle Erobreren. I denne roman er Pelle en som pamper, mens Morten går den samme vej som Nexø valgte. Som lille barn, fattig, frysende, syg, drømte jeg om en anden verden. Og den anden verden, den er jo i gang med at blive, og godt i gang med at blive realiseret. I 1951 flyttede Nexø til Dresden i den tyske demokratiske republik, DDR. Her levede han de sidste år af sit liv som æresborger. Han var beundret af mange, men han forblev et menneske, der delte vandene livet igennem. Dejligt er det at være mellem venner. Og det er dejligt at være mellem venner, når man har nået en høj alder og føler,
at man snart skal forlade den verden. Martin Andersen Nexø døde i Dresden den 1. juni 1954 og blev, efter at have ligget på lige deparat, kørt med særtog til Danmark. Eftersom han provokerede til det sidste, var også hans begravelse kontroversiel. Med ham og mod ham siger vi ham tak for stort fuldbragt værk. Der blev tomt i digterskoven. Plads for neden og for oven. Der blev ganske lyt og stille. Faldet er det store træ. Martin Andersen Nexø er begravet på Assistens Kirkegård sammen med sin tredje hustru, Johanna.